Hej. På Odense Esport, der har vi jo en masse forskellige spillere. Og i dag, der skal jeg faktisk forbi Anton, som bor lige henne. Ham har jeg fået lov til at gå en tur med, så I kan lære ham bedre at kende. Så lad os komme ind og besøge ham. Hej. Hej Anton. Vil du med ud og gå en tur? Ja, selvfølgelig vil jeg det. Så er det lige med det er i orden. Anton, du spiller Fortnite for Odense Esport, men kan du prøve at fortælle lidt om dig selv? Ja, jeg er 20 år. Jeg kommer ud fra Næstved Broby af. Og så bliver jeg jo oprindeligt kaldt Maskine, ja. men det kan jeg jo bare tænke mig at få ændret. Til hvad dog? Så for nu af, der vil jeg gerne hedde Volding. Volding? Ja. Og det er ligesom dit efternavn? Det er mit efternavn, bare med et O og okay. Ikke et Ø. Ja, okay. Ø fungerer ikke på de fleste streams og sådan noget. Nej. Når man skal logge ind og sådan noget. Hvad laver du ellers i din fritid, sådan, når du ikke spiller Fortnite? Jeg har i mit hus, der har vi et lille træningscenter, der kan jeg godt lide at komme ned en gang imellem. Du går ikke i fitnesscenter, Fitness World? Eller? Det gjorde jeg. Jeg gik i Ground. Okay. Det blev lukket desværre. Ja. På grund af corona her. Men så har vi lavet vores egen lille gym derhjemme. Ja. Så der går jeg lidt en gang imellem. Ja, okay. Hvor meget har du så? Hvor meget bænker du? Der er hjemme 20-25. Okay. Så der er både bænk og jeg har bænk, kilo og kilo. Okay. Og løbebånd. Ja. Det har vi derhjemme. Fedt. Ja, det er mere. Hvad med, laver du anden motion ved siden af, så nu starter du lige kort inden her omkring noget fodbold? Ja. Ja. Jeg for første gang i 2 år ja. Spillede min første træning i Lumby. Okay. Hvad ligger lige? Serie 4, oprykning, oprykning til serie 3. Ja, okay. Ja. Hvis jeg ikke skulle være helt kært på den. Ja. Ja, fik dog en lille skade på små støvler. Ej. Min tog, den er helt blå. Ej, den er ikke god. Nej. Anton, hvad laver du så ved siden af? Nu træner du og spiller fodbold og hvad hedder det? Ja, spiller en masse Fortnite. Hvad får du ellers tiden til at gå med? Jeg går jo i skole på HFBUC Fyn på e-sportslinjen, hvor vi har samarbejdet med Odense e-sport og har Jeppe som træner til CS, som har udviklet mig rigtig meget som CS-spiller. Det var faktisk sjovt. Det var faktisk igennem, hvad kan man sige, Jeppe og vores samarbejde med HF, hvor vi egentlig fandt dig og dine 2 teammates i Fortnite. Det er rigtigt, ja. Men hvad er din historie med Fortnite sådan før det? Altså, hvornår begyndte du med at spille? Jeg begyndte jo i season 3, så det var lige lidt efter det udkom, season 3 der. Der startede jeg på en PS4, og en kæmpe skærm, eller faktisk et TV var det. Ja. Det var ikke nogen gaming-skærm eller noget. Nej, det var faktisk oppe på mit værelse, hvor jeg spillede sammen med 2 drenge. Ja. Til at starte med, der kunne jeg ikke lige spille overhovedet. Nej, hvor du både skulle bygge og skyde. Ja, det var et dårligt spil. Ja. Så lige der i season 3, der greb det mig, og så har jeg egentlig blevet ved med at spille det. Ja, ja. Men har du så spillet andre spil udover Fortnite? Altså, har du altid været lidt af en gamer, hvis man kan sige sådan, ved siden af, eller er det noget, der er kommet sådan senere? Ja, altså jeg har selvfølgelig spillet de klassiske spil, Call of Duty og FIFA. Ja, ja. Men det jeg først kan huske, at spillede, da jeg var helt ung, oppe i lejligheden med min far og min søster, det var Jack and Daxter. Jack and Daxter. Og Spy og Ratchet and Clank. Det er det, det er de bedste minder jeg har. Det er vel noget helt andet end Fortnite, er det ikke det? Det er noget helt andet. Ja, det er sådan et historiespil. Ja, okay. Ikke online eller noget. Nej. Men hvad tænker du så, hvad er planen med Fortnite? Nu spiller du hos os, Odense Esport, men hvad tænker du sådan fremtidig? Altså, skal du blive Odense Esport? Hvor god skal du være? Altså, vil du gerne spille sådan noget World Cup? Og hvad er ambitionerne? Ambitionen er, at vi ved fremover, at det bliver trives. Ja. Er det slået fast? Ja, det har de vist annonceret, at det bliver det i hvert fald til næste adventure også. Okay. Adventure også. Ja. Hvor at mig og drengene, vi har sat os et højt mål, at vi skal virkelig crack. Ja. Så vi kan komme op i de store penge og place. Ja. Hvad er det egentlig med Fortnite? Er der egentlig de samme pengepræmier, som der har været førhen? Fordi det var helt fint din overgang.
Ja, der var det jo top 500, top 1000, der fik penge dengang. Ja. Nu er det jo top 50 deromkring. Så det bliver sådan lidt... Er pengepladsbeløberne så de samme, eller er de blevet mindre? De er blevet mindre. Okay. Ja. Helt klart. Ja. Ja. Anton, hvad tænker du i forhold til, nu går du på HF, hvad er planerne efter? Skal du have en uddannelse bagefter, eller er det all in for gaming, eller hvad er planerne? Hvis der er nogen. Ja. Nu er jeg her i Odense e-sport. Ja. Nu må vi se, hvor det kan bringe mig. Ja. Altså, det kan godt være, at det kommer helt til tops. Men ellers, så efter min HF, så ved jeg ikke helt, hvad jeg skal. Nej. Noget med noget politimand, et eller andet med, okay. Noget, et eller andet med nogle mennesker i hvert fald. Ja, fedt. Ja, jeg er ikke helt sikker. Nej. Men der er jo mange muligheder. Jeg tror også tit, så er det der med, at man springer ud i noget, og så finder man ud af, okay, det var slet ikke mig, eller det var mig, og så er det bare springe ud i det. Hvad tænker du egentlig, noget helt andet, hvad tænker du egentlig med vores, vi har fået en ny Fortnite-manager. Ham der bang. Har du haft nogle samtaler med ham, eller? Ja, han har været lidt inde i vores Discord, når vi har pranket meget drenge. Okay. Han er sgu en flink fyr. Han er meget sjov. Ja, han er faktisk sjov, og han er også en sjov fætter, fordi han streamer meget, så han laver meget content, og han er nok den der sjov ældre fyr. Og hvad tænker du så med, hvad ved dig og streaming? Er det noget, du kunne tænke dig, eller noget, du gør? Jeg kunne rigtig godt tænke mig det. Ja. Men min PC, alt det andet, det er fint nok. Jeg har to skærmer det hele, så det er sådan, du har så gøre, men min PC, det kan ikke helt. Ja, jeg er også game. Ja. Men så, man skal jo se godt ud på, på Google Meet, når man er til undervisning. Ja. Men ellers så, min PC kan ikke klare det, så det, nej. Jeg får slet ikke nok ud af det. Nej, men du vil gerne det. Jeg vil gerne, ja. Hvad er din rolle på holdet? Er der noget, du er bedst til, eller er der noget, I sådan, er I delt op? Ja, vi er lidt delt op. Vi har Slok, som er taber. Ja. Så er det med IGL, og så er der mig. Jeg er nok en fragger. Ja, det er dig, der skal sådan entry-fragge, eller hvad kan man sige? Ja, altså så lige pludselig skal jeg sige, jeg er en nok, okay. og så gør vi noget ud fra det. Ja, okay. Så jeg fik et kill. Det er sådan noget, jeg gør. Ja. Overrasker, skal jeg sige sådan. Og hvad med, er der nogen, du sådan ser, følger meget, eller nogen, du sådan ikke ser op til, men er der nogen, du følger sådan inde i for Altså man kan sige, jeg følger jo sådan lidt alle de store. Ja. Det er ikke fordi, jeg kan lide nogen bedre mere end andre. Nej. Jeg kan bare godt lide at se dem spille. Ja, det er ikke fordi, jeg... På tips og tricks. Ja. Ja. Okay, jamen fedt. Jamen altså, er der noget, du har... Hvad hedder du på sociale medier, hvis man nu gerne derude gerne vil følge dig på Twitch eller Twitter eller rundt omkring? Hvad hedder du så? Jeg har jo så ændret det fra Maskine til, jeg nu hedder Volding FN på... Twitch, okay. Og jeg hedder Volding EU på Twitter, og så hedder jeg Anton Volding på Instagram. Okay, så hvis man vil følge Anton og følge med i hans spil i Fortnite og generelt hvad han laver, så kom ind og følg ham på sociale medier.